To vidt forskellige verdener mødte i dag hinanden i Viborg. Siden lørdag morgen har et hold efterskoleelever fra Bjergnes skolen levet som flygtninge. I dag fik de royalt besøg. Og du var ældste datter, ikke? Og det er din søster, personen. 152 efterskoleelever lever som flygtninge i sort-hvid. Det er hårdt. En kronprinsesse ankommer i farver, formentlig efter en nat i kongelige laner. Eleverne efter en nat under det her. Koldt og fugtigt. Rigtig koldt. Livet som flygtning er ikke ligefrem varieret kost. To dage ind, drik. Så vi fik der sidst, vi fik der i går. Kronprinsessen nøjes med en støttende hånd i linden. Det er sukker og havregryn, og så vand til at smelte sukkeret. Det smager rigtig godt. Klokken 1:30 natten til lørdag startede flygtningelivet for eleverne. Der blev vi vækket af militsen. Siden har de brugt det meste af tiden på én ting. Vente. Ja, vente på, der sker på ingenting. Kronprinsessens besøg var mindre end en time. Til gengæld kommer hun ikke alene. Det er de her. Det vi kom til at gøre på skolen, og det må vi ikke. Vi er flygtninge. Kronprinsessen er protektor for Dansk Flygtningehjælp. Sammen med Viborg Kommune forsøger de at skaffe 1 million til flygtninge i Liberia. De overvejelser og den usikkerhed og de sult, at de har oplevet, virkelig gør det mere i stand til at have en bedre indblik i til, hvad det betyder at være en flygtning. Hernede der har vi pigetoiletterne. Flygtninge kan man spørge om hullerne i jorden. Det der var ved at gå på toilettet. Det var ikke særlig sjovt. En kronprinsesse kan svare på helt andre ting. Graviditeten, hvordan går det? Men jeg synes, vi skulle fokusere på projektet. Okay, så tror jeg bare, vi stopper her. Eleverne har alligevel andre planer. At komme hjem og ligge under min dyne og ligge og varme mig. Og kronprinsessen er også for længst forsvundet. Vi får fri kl. 3.